Okay, I kan se det her æble. Meget fascinerende. Kan I se det? Kan I se det? Kan I se det? Okay. Det her æble, jeg kan faktisk trylle. Kan I se æblet? Fokus på æblet. Fokus på æblet. Da-da! Jeg tryllede lige. Det er en svane. Hvis I kan se det. Så ja. Det var meningen, vi ville have lavet en video. Og det har vi også, men der var lige et problem. Så I må lige se, at jeg blev færdig med. Den er ikke så pæn, men ja, den kan spises. Se. Så den her. Det er godt. Vent, se, den er væk nu. Jeg har fået stort æble. Ja, det er min ven Ida. Og hun sagde, hun ikke kunne lide æbler. Og hvad skete der? Jeg spiste et helt æble. Og nogle små dele. Af æble. Yeah. Okay. Men altså, like og subscribe og kommenter. Så ses vi på torsdag. På fredag. Hvad? Hver tirsdag. Okay, hej. Nej! Nej, du ved det. Du skulle ikke have sagt noget. Ja, okay. Okay, det var lige noget ikke sjovt. Hey, der er en guitar derhenne. Wow. Skal I lige se den? Okay, men så skal jeg nok. Okay. Her på Saras kanal kommer I til at se alt muligt. Okay, Alt muligt sjovt og sådan noget. Vi fjoller meget, det bliver ikke nogen sådan seriøse videoer eller sådan noget. altså, det vil mindre, det er... Du skal ikke styre det. Okay, Nå ja, en ting til. Man må ikke bande på hendes kanal. Wow. det må man ikke. Men Ja. lad være med at skrive dårlige kommentarer til os. Vi læser dem ikke. Vi... Til os. Du er ikke en gæst. Ja, hun mener til mig og Leonor. Og det gælder. Men jeg vil godt nok være med tit med jeres kanal. Hun Best er... friend ever. Altså, hun vil nok være her lidt tit. Og vi håber, I kan lide, hun er her. Fordi vi vil godt lide, hun er her. Vi synes, den gør sådan lidt mere pipt. Det vil jeg pigt. Okay. Ja, gem dig lidt der. Okay, så vi laver måske en video senere. Det ved vi ikke, men vi har lavet en video af det der æble noget. Men det virkede ikke. Så I må se den færdig. Men ja, og vi vil rigtig, og jeg vil gerne vide, om I kan lide den, så send et like Hej. og et dislike. Og det vil vi gerne have, eller jeg vil gerne have. Og så ses vi. Og hej!